jeg kan rigtig godt lide at forberede, eller jeg kan godt lide forberedelsesprocessen, fordi man kan få lov at sidde og forestille sig alle de her ting, og man kan forestille sig, hvordan fluen bliver, og hvordan turen bliver, og hvordan ens oplevelse bliver. Ofte sidder man alene og ligesom og forbereder sig og laver de her ting, og forestiller sig forskellige situationer, man kan ende i, og forskellige, hvad kan man sige, fordi man ved jo ikke, hvilken situation man ender i. Man kan ende i en situation, hvor man har brug for den ene eller den anden slags, eller en dag, hvor der ikke er nogen, der virker, eller et eller andet. Så er det fedt, hvis det er noget, man selv har siddet og nakket med, som kan gøre udslaget. Tænk nu, hvis jeg lige havde bundet en lille, hvis det er den hvide stribe, der gør, at det bare bliver. Tænk, hvis man selv kan lave noget, som kan snyde naturen, eller som kan snyde fisken, eller som kan virke. Vi var afsted på vores rigtige første tur, hvor vi var i Schweiz. Det var selvfølgelig en kæmpe stor oplevelse, og det var vildt fedt at få lov at prøve de her ting i en helt anden natur, end det man er vant til. At få lov at vandre i bjerge og klatre op alle mulige steder og følge de her små åer ned til alle mulige små pools, eller følge dem opad og finde en stor sø, en stor bjergsø, eller alle de her ting. Det var sindssygt spændende, og det var virkelig udfordrende. Efter vi havde prøvet det her, og det rent faktisk var lykkedes at fange nogle fisk, og havde fået lidt succes med de her ting, der fik vi rigtig blod på tanden faktisk, og fik arrangeret den her tur, hvor vi kørte nordpå. Altså det er fedt, og det er sjovt, men på et tidspunkt så er man også sådan, okay, nu må den godt være lidt større, nu må den godt være sådan, så jeg kan mærke, at den sådan virker. Det er en lidt en år. Den ser ud som om den er lidt større, men jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad forskellen er på en overflod. Jeg tror egentlig, den er større. Det må gerne være en, jeg ligesom skal bruge 2 hænder til at holde, eller det må gerne være en, som jeg ikke føler, at jeg slår ihjel bare ved at holde, altså som jeg bare kan kværke. Jeg tror, en åbning er sådan helt vildt. Det er ikke større, sådan det kommer ind på. Nej, det ved jeg alt om. Det må gerne være bare sådan en reel, sådan repræsentativ fisk, hvor man kan se, at den er udfarvet, og den ligesom har mere end 1 dag gammel. Der leder man jo efter en å, hvor man kan få lov at være lidt i fred, hvor man kan forestille sig, at der er noget i, hvor der måske er noget strøm, og der er noget stillestående vand, og der er noget langsommere vand, og der er noget hurtigere vand, og der er lidt forskelligt, og nogle sten og nogle ting og sager, som de her fisk kan lide at være ved. Der var ingen aktivitet overhovedet. Uanset hvad fanden vi gjorde, var det bare skidt. Bare ingenting overhovedet, fordi vi fiskede de her, hvad kan man sige, normale tidsperioder. Altså hvor vi gik ud om morgenen og fiskede, og fiskede det meste af dagen, og så fiskede vi om aftenen. Og der var bare ikke rigtig, jeg tror ikke vi så noget op, der var ikke noget op at vende overfladen. Der var ikke nogen, der havde så meget som bide. Der var ingenting overhovedet. Altså de kunne bare ikke lade sig gøre. De var bare totalt inaktive. Når man fisker de her steder, du kaster så mange gange, og der sker bare ikke noget. Det her med at blive ved, og du er nødt til, fordi hvis ikke du gør det rigtigt, så tager du den ikke. Så du er nødt til hver gang du kaster, når du kaster de her 10.000 kast, så hver gang du kaster, så skal du tro på det. Altså du skal have en idé om, at den står der, den tager den nu. Det er den her gang, det er den her, der virker. Og det er det ikke jo. Men at blive ved med at skulle bilde sig det, at holde den her illusion, eller bilde sig selv det ind, at det bliver ved med at virke. Det er kraftedeme svært. Du ser jo ikke noget på overfladen heller. Nej. Du har heller ikke med polaroidbrillerne set noget, eller? Nej, ikke igenom, og det er jo ikke någonting på overflaten. Det er vel någon mygg. Det er vel det. De er ikke så villige. Nej. Det er vel ikke helt mærkeligt. Det er vel...
23 grader i vattnet. Det är liksom... Det ordner. Det må for fanden kunne lade sig gøre. Men der besluttede vi så for bare at tage hjem, og vi kunne bare lige slappe af et par timer, og så tage ud igen, og så være der simpelthen fra... Altså, jeg tror, vi var ude kl. 2 om morgenen. Altså, fordi det var bare der var koldt nok til, at fiskene var aktiv. Da Philip, som fangede den første fisk, da han fik den på, altså det var jo... Altså det var helt... Det var en anden verden, og det var... Hold kæft, det var stærkt! Tag den rygsæk af! Eller kom med et net, kom med et net! Stille og roligt. Det var for vildt, altså det var virkelig, virkelig sjovt. Altså fordi det er forløst på en helt anden måde, når det har været svært, ikke? Og når man overkommer den her udfordring. Vi er jo et hold, jo. Altså, altså... Det er den første fisk, jeg har fanget. Det er jo ham og jeg mod naturen, og ham og jeg mod fisken, ikke? Altså, det er jo ligesom fodboldspillere jubler, når de andre scorer. Altså, bare fordi man ikke selv spiller angriber, kan man godt blive glad, når der er nogen, der scorer, ikke? Altså, det er jo os, der har fanget fisken. Det er jo ikke kun ham, det er jo også, altså, det er også lidt mig. Vi hjælper hinanden og forsøger ligesom at være sådan, okay, men hvad tror du, der virker, og vi deler erfaring, og ligesom, altså, vi er jo afsted sammen, ikke? Altså, så det er jo sådan, altså, selvfølgelig bliver man glad for at gå på hinandens vegne, ikke? Og da vi tog afsted, var vi jo sådan, ja, nu skal vi fange nogle kæmpe fisk og sådan noget. Bare stå og hive dem op, men jeg tror i virkeligheden, det her det er sjovere, fordi, altså, det er jo ikke nødvendigvis mængden af fisk, der er det interessante, men at det er omstændighederne omkring dem. Efter vi havde fisket i det her strømvand, eller i den her å, der kørte vi ud til den svenske skærgård. Det er en helt anden type fiskeri. Det er en helt anden oplevelse, en helt anden måde at gøre det på. Det var ret fedt. Det var faktisk virkelig fedt at opleve den her kontrast. Altså, det er svært at fange fisk, der er ret meget større end det, man kan der, sådan på fluevej. I hvert fald lige inden for vores rækkevidde. Det er for de 10 sekunder, hvor det går op for en, at man har fisk på. Det er det, jeg synes, der er det fedeste. Altså, når du sådan... det er ikke bare en sten. Så kan man bare mærke, hvordan hele hjernen den bare fyldes med blod, og man bare er adrenalin, og det hele det kører, og man kan slet ikke hverken tænke og tale eller noget som helst. Det er jo det her, der er så fedt, når ens forberedelse kan mødes med virkeligheden, og alle de forestillinger, eller de forventninger, man har siddet og bygget op, mens man har brugt de her timer derhjemme. Det er en penge. Så er det en ret stor belønning i sig selv, bare det, at det kan lade sig gøre i virkeligheden. At ens forberedelse bærer frugt. Yes! Hvor er det fedt! Er du glad? Ja. Det er helt langt kører, man. Fuck, man. Præcis. Det er også det, der er meningen.
er det jo ikke nødvendigvis mængden eller størrelsen af fisk, men det er mere det, at det lykkes, og det er foregået på en måde, som jeg synes er spændende, og som jeg synes er sjov.